Hvad er Mathias, er du klar til guldsugen? Det tror jeg. Super. Det er jeg ikke. Nå, det gik da nogenlunde smertefrit. Fuck, det er langt, at jeg har flyttet sig i. Nu tager vi lige fisketøj, så vi kan købe nogle forskellige ting. Hold kæft, jeg har prop i det ene øre. Jeg kan ikke høre en skid med på det øre herovre. Det er helt mærkeligt, mand. Marokka, det her. To dråber. Nej, der står 20 dråber. 20? Ja, står der ikke det? Nej. Skal vi vende hovedet helt til siden, sådan der? Har du fået nogen i? Nej, overhovedet ikke. 1, 2, 3, 16, 17. Får ikke mere. 10 til 20. Skal jeg så bare bestå det sådan her? Nej, jeg tror godt, du kan. Så står jeg lige ved øreflippen. Træk forsigtigt øreflippen op og ned nogle få gange med drejende bevægelser. Ja. Øregangen kan dækkes med en tot vandskyende vat. Det har jeg jo ikke. Med nogen remark. Skal jeg bare lukke mit øreflip sådan ind over? Så fandt vi det sidste til det, Mathias han skulle have på. Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Er der noget, jeg skal svare på? Nej, jeg sagde bare, vi fandt det sidste til dig. Ja, det gjorde vi. Nu skal vi finde ind mod byen, tænker jeg. Jeg kan stadig ikke høre på det øre herovre. Super. Og planen var lidt, at jeg lige skulle op til Splay med min taske, og så kunne jeg lige gøre mig klar, men der er ikke nogen deroppe nu. Så nu går vi over på Det Kongelige Teater. Jeg er stadig det der prop i øret. Vi skal ikke gå så meget. Nej, vi skal bare ned her. Ja, så vi skal simpelthen lige kan finde ind der nu. Og så må jeg jo... Jeg aner ikke, hvad fuck jeg skal gøre med min task. Det ligner sådan noget fra Harry Potter. Ja. Det er, hvor jeg skal køre fingre, det er en speciel. Ja, lige præcis. Så. What? Oh. What the fuck? Fuck, det er Cody. Kom. Der er også. Hej, Oski. Jeg tror, jeg, det er et rigtigt sted. Hvor er det, vi skal hen? Goddag. Så skal vi lige have styr på det her øreværk. Er det bare vand, man skal suge ind i, eller hvad? Prøv at suge håndvarmt, lunken vand op i øresprøjten. Kør forsigtigt. Jeg vil lige holde sådan noget møde-agtigt noget. Nu har de barberet mig. Nu prøver jeg at komme ud til Mathias. Og så skal jeg komme her klokken 15 igen. Hvor fuck er jeg henne? Kan man gå ud her? Ej, der var låst. Det tror jeg så ikke. Nå, men så skal jeg møde her klokken 15 der omkring igen. Så skal jeg øve. Eller generalprøve præ-show-agtigt. Og så... Ja, så kører det stort set. Jeg kan stadig ikke køre mit ene øre. Det er fucked. Er det så ikke rigtigt Pokémon-kort? Nej, det er sikkert nogen, du ikke kan spille med. Whack. Så har I fået noget pøkker. Mathias og jeg. Mathias han hopper over til Christian, og så retter han lige rundt. Nu vil jeg gå tilbage igen. Få styr på det hele, og mit øre det fucker helt op lige nu. Altså, det er helt... Når jeg gør sådan her, der... Nej, det er fandme stadigvæk. Det er helt ristet mit øre. Der er ikke noget at gøre der. Jeg kan høre mig selv sådan halvt, og så vibrerer det helt vildt krasser ind i hovedet. Ja, men jeg vil komme derind nu, og så se, hvad der sker. Jeg tror, jeg skifter mit tøj nu, selvom der er lang tid til, vi skal gå. Eller lang tid, der er et par timer, men jeg har den sygeste svedtur. Det her det er rigtig varmt tøj, og så er jeg rigtig nervøs. Så det er en blanding af de to ting. Nu er jeg lige på at rense mit øre igen, og se om jeg kan få det her lort til at fungere. Jeg tror aldrig, jeg er blevet set smukkere. Ej, det der hul. Jeg har et, okay. Jeg har et hul i de her. Jeg har sådan nogle cykelbukser indenunder. Og så har jeg et hul lige der. Tror du, der er nogen, der lægger mærke til det hul, jeg har lige der? Nej. Det er lige det kønshår, der stikker ud.
Kasper. Kom så, din gamle støde, og du kan godt, mand. Kom så. Ja, du kan, ja, du kan, ja, du kan. Oh. Hva? Er du klar, Rasmus? Jeg er totalt klar. Lige nu, der gør Hoffe og jeg det hele klart. Vi prepper vores show. Så nu er der ikke længe til, at det hele begynder, og jeg skal mødes med Mathias og min anden ven Mathias dernede. Så lige nu der har jeg kommet i tøjet nogenlunde, og så vil jeg, tror jeg, at det I kommer til at se på bloggen her, det kommer til at være meget stemningsbilleder, fordi jeg vil også spille med noget spørge Kasper, så for ikke at fuck det hele rundt, så tror jeg det bliver sådan. Så ja, og ham er der også kommet. Hej hej. Hallo. Super. Så ja, det bliver bare stemningsbilleder fra nu, tror jeg. Så jeg bare hovedet ikke vinder alligevel. Det er is. Var det is? Så smag. Nej, ellers tak. Så er guldsuppen færdig. Jeg er ved op og optræde det hele. Lige nu der prøver jeg at komme af med min taske, min kuffert her, så jeg ikke skal tage den med til efterfest. Det er rimelig kogende, jeg skal det nu. Men jeg prøver så ved, at jeg kan finde ud af det, så må jeg tage den med. Så må vi se, om det nogensinde kommer til splaykontoret. Så er den efterladt, og jeg håber, at den kommer der i morgen. Ej, min computer i og alt muligt pjat, jeg skal bruge i morgen. Men så nu tager vi bare på til efterfest, og skal vi sat have det ind og være stive, mand. Har du det skidt, Mads? Jeg tror, jeg skal finde et sted at brække mig nu her. Cool. Lige nu der vil sige, at jeg er taget hjem, og jeg vil egentlig bare gerne sove et eller andet sted, men jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen og sove, og jeg aner ikke noget som helst lige nu. Nu tænker I nok, hvad helvede er der sket, Kasper? Men jeg skulle lige få fat i IQ og deres kort. Så.
så skal der sat med puttes, mand. For satan. Jeg kan lige nuppe den med hjemme. Fuck, jeg skal sove nu, mand. Jeg håber, at I er nødt til at se med. Fuck, det er godt, jeg fik et sted at sove. Vi ses i morgen. Godnatter!